ordet overforbrug? At folk bruger for mange penge, som de ikke har. Jeg tænker på altså folk, der bruger mange penge, altså uden at tænke over, hvad de køber, og om de har brug for det, om det er nødvendigt, altså simpelthen. Jeg tænker også, at for meget. Vi lever pt. Vi køber alt for meget mad og bruger det ikke. Jeg tænker, alt det her IT, at 4 fjernsyn, 5 computer osv. i hver hus, for eksempel. Lad være med at bruge så mange penge. Investere dem fornuftigt. Jeg vil sige, at man skal nok, bankerne skal nok begynde at tage sig sammen og ikke give for mange lån ud, og de skal tænke over, hvem de låner penge ud til og sådan noget. For mindske overforbrug. Man skal tænke sig om, når man handler. I forhold til mad for eksempel, der kunne man godt sætte sig ned og lave en plan, i stedet for kun at leve fra dag til dag, men lave en plan over, hvordan man ledes, at man får brugt alle tingene. Sådan som Svend han gør hernede i Kundskaben. Det han køber tidligere på ugen, det bruger han jo for, når han har forbrugt hele ugen. Og hvis alle gjorde det, så ville der ikke være så stort brug. Samt at jeg kigger også lidt omkring sådan nogle ting som fjernsyn og sådan ting. Hvis det ikke er det bedste, så kunne man bruge de her byttecentraler, eller det nye tiltag, som kører i øjeblikket, det er jo, at man lejer sine ting ud. I stedet for at man hele tiden køber alt, så kan man låne det ud eller leje det ud. I stedet for at 4 naboer, de har hver deres specielt rive til haven, så kan man lige så godt låne det ud til de andre, for eksempel. Jeg tror, det bliver værre, fordi man kan få så mange lån i så dags, og renterne bliver værre og værre. Jeg tror nok, at man får mere styr på, hvad man bruger pengene på, når der er så mange programmer og sådan noget, for eksempel luksusfælden og sådan noget. Det er godt, så ved man, hvad man bruger, hvad man kan gøre bedre, og hvad man kan bruge bedre. Det er svært. Der skulle gerne være mad nok til alle. Altså, det bliver i fremtiden. Jeg håber, at den tendens, som der er ved at være nu, det er, at man begynder at låne lidt af hinanden, i stedet for at alle skal have alt gange 2. Og der mener jeg med, at man pludselig ikke have 5 eller 6 fjernsyn per husstand, når der er 4 mennesker i huset. Der kan jeg sige, at der er selv lidt overforbrug. Jeg har 4, 5, 6 fjernsyn, og nogle gange har jeg 2 og 3 fjernsyn i gang. Når Superligaen eller andet kører, så har jeg alle fjernsyn, de kører samtidig. Jeg kan gå og se alle kampe samtidig. Så jeg håber, at man får sat lidt ned, men jeg har desværre en bange anelse for, at vi har ikke top endnu. Alle vil have mere og mere. Desværre. Jeg har rigtig mange penge, så det kommer aldrig til at ske. Når mange penge og sådan noget, så ja, jeg kan kalde det overforbrug, når jeg som har pengene selv. Så jeg køber ligesom det, der passer mig, og jeg har også penge til det. Ja. Nogensinde. Nej, det har jeg nok. Det var Jeg har det. nok brugt mange penge på mange gode ting. Det vil jeg sige ja til. Især i forhold til IT, fjernsyn eller andet, så er det sådan, at der har jeg sådan, at som jeg lige sagde før omkring fjernsyn, en søndag, hvor Superligaen kører, eller anden fodbold, anden sport, så kan jeg godt have både 2 og 3 fjernsyn køre samtidig, for så kan jeg sådan lige rykke hovedet rundt og så se på alle fjernsyn for at se, hvordan det kører, plus en computer eller 2, som kører med resultaterne. Så ja, jeg har også et overblik i den del. Og maden, hvis man tog det fast i forhold til det spørgsmål før også, ja, så nogle gange laver man også den hurtige løsning, man har købt ind til den her dag, men så er man faktisk for meget til gode til dagen efter, men får ikke brugt det. Og så lige pludselig ligge 1 dag, 2 dage, så vil man ikke spise det, så ryger det ud. Så ja, jeg har også et overblik.